Today your task is to steal a helicopter from Janaria and bring it on my house. You also face some trouble there, so be alert. It is your advance payment for this task. Eliminate him. Vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke Jeg tror med det kan intet gøre. Hold om i fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti. Hold om i fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker mine ord, vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. Danske svin har ikke forstået. Vi fætter, de har taget. Vi har et bøssepoliti. Rul om i fætter, et bøssepoliti. Det er Luderlandets største rockergruppering. Og vi tror, de er nummer 1. Men den lille diktator med det kan ikke gøre. Hold om i fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti. Hold om i fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker mine ord, vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Vi fætter, de har taget over. Vi har et bøssepoliti. Rul om i fætter, et bøssepoliti. Det er Luderlandets største rockergruppering. Og de tror, de er nummer 1. Men den lille diktator med det kan ikke gøre. Hold om i fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti. Rul om i fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker mine ord, vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået.